Hvad så alle sammen, velkommen til Kraus FIFA, og velkommen til, som I kan se på titlen, en ny serie på kanalen. Ja, en ny serie, ja, det, ja. For dem laver jeg jo slet ikke nok af i forvejen, så... Anyways, det var sådan lidt, fordi... Nu har jeg kigget tilbage på det og tænkt, okay, siden jeg stoppede Ultimate Team-projektet, har der faktisk ikke været en eneste, hvad kan man sige, rigtig Ultimate Team-serie på kanalen. Sådan en Road to Glory en, fordi der har været, ja, ugen stjerneskud, der har været pack og så videre, men der har ikke været en decideret serie, ligesom ugen Ultimate Team-projektet. Udover, den ultimative Road to Glory. Problemet ved den er bare, jeg sad og kiggede tilbage på den, og det var bare sådan lidt, det kan ikke være min main serie. Jeg kan ikke have en serie som min main Ultimate Team-serie, som jeg kun uploader ikke engang om ugen. Problemet med det var, at så var der dårlige vejrforhold, så jeg kunne ligesom gå ud og optage. Så, så den challenge, jeg havde planlagt, jamen, så skulle min lillebror være med, så kunne hun ikke være med den dag. Så kom vi endelig ud og skulle til at optage, og problemet var så, jamen, så havde jeg problemer med mit SD-kort. Det vil sige, at jeg skulle hele vejen tilbage hjem igen for at omformatere SD-kortet, så skulle jeg hele vejen ud igen for at optage. Det var bare sådan lidt, det var simpelthen for umuligt at gøre, og jeg tænkte bare sådan, jamen hvis jeg konstant skal have problemer med det her, og hvis jeg skal gøre det her til en fast serie, jeg hele tiden skulle til at finde på nye challenges og så videre også, så ville det være for besværligt at have sådan en serie som min main serie. Så derfor bliver det den her serie i stedet for, som I kan se på titlen, hedder det altså Adventure Dysten. Og vi går altså derfor ind her på Ultimate Team, som I kan se, hvor, altså, man kan sige, det bliver ligesom, det bliver en agtig adventure serie. Problemet er bare, eller ikke problemet, men the catch er bare, at altså, adventure er så standard at lave, og der er ikke noget specielt over det overhovedet, så jeg tænkte, okay, hvordan kan jeg lave det her lidt mere specielt? Og det har jeg altså gjort ved, som I kan se, hvis vi går ind på holdet her, så bliver det altså ikke bare en adventure med én spiller, men en adventure med to spillere. Og det bliver endnu vildere, fordi det, der så kommer til at være med den her serie, er, at de to spillere skal dyst mod hinanden, altså derfor adventure dysten. Det vil sige, at på den venstre side her har vi altså et fuldt League on bronzehold med Mbappé på toppen, og på højre siden har vi fuldt Premier League bronzehold med Diego Costa på toppen, og så har vi selvfølgelig bare lige Mandanda på mål, fordi det ville være lidt unfair, hvis en af dem skulle opgradere målmanden også, fordi så ville det ikke være fair, for så skulle en have en ekstra spiller at opgradere. Så derfor har vi altså Mandanda på mål, som egentlig bare linker op til begge to, så det passer faktisk perfekt. Så det går ud på, det er, at de her to spillere, de skal sørge for at opgradere deres hold, men det er så det, der så kommer til at være ved det, er, at det er den spiller, der opgraderer sit hold først, der vinder. Så det vil sige, hvis Mbappé scorer et mål, så er det ligesom i almindelige, hvad kan man sige, altså adventures, at så opgraderer en spiller til en rare bronze, bliver det, og så en sølv, og en rare sølv, og en guld, og en rare guld. Men jeg opgraderer kun de her fire spillere herover, når Mbappé scorer, og når Costa scorer, opgraderer de her fire spillere herover. Det vil sige, at det er i alle 20 mål, spilleren skal op og score for at, hvad kan man sige, klare challengen. Så det bliver det. Det er, reglerne ved det hele, det er det kommer til at gå ud på. Og så bliver det sådan fremover, at fordi man kan jo sige, ja, 20 mål, den er jo egentlig meget hurtigt overstået, den ser jeg så. Og ja, det er fuldstændig korrekt. Det er fordi, at jeg kommer til at lave med flere spillere i fremtiden. Så for eksempel kunne man have forskellige temaer, så jeg kunne have to danskere mod hinanden, eller jeg kunne have to gamle spillere mod hinanden, eller sådan, altså man kunne have forskellige temaer, som de to angriber, og det kommer altid til at være en 4-4-2 formation, måske en 4-1-2-1-2, man kan prøve at eksperimentere lidt med det, hvordan man kunne gøre det, men i hvert fald 4-4-2 er nemmest at gøre det med til at starte med. Så det er egentlig sådan set det. Som sagt, I kender reglerne fra de fleste adventures. De her fire spillere herover skal opgraderes til rare bronze, sølv, rare sølv, guld og rare guld, og det samme med de her fire herover. Og som sagt, når Costa scorer, er det de her fire, vi angriber, eller vi opgraderer, og når Mbappé scorer, er det de her fire, vi opgraderer. Så det er reglerne ved det hele. Så ja, jeg tænker egentlig bare, at vi skal hoppe direkte ind i første kamp i denne episode. Og i første kamp ser vores modstanders hold altså sådan her ud. Okay, what? Ja. Så det ligner bare et ganske normalt starterhold faktisk. Hvordan kan vi møde ham? Hvorfor spiller han online enkeltkampe i stedet for at gå ind og spille divisioner? Hvad får han ud af det? Nå, okay, men fair nok. Lad os håbe, han ikke går ind og ragequitter med det samme i hvert fald. Så kan vi køre her. Diego Costa med bolden. Finder Mbappé, lægger den videre til Cabuini, og selvfølgelig så skal Mbappé jo have den, fordi det er det, det går ud på. Mbappé skal have målet, når han er fri. Så er det Houston her. Finder Costa, og du løber selvfølgelig bare Costa direkte imod mål. Der er kun en vej. Costa, en mod målmanden. Og hvordan brænder han den der? Okay, det er noget af en redning af målmanden der. Okay, fair nok.
okay, den løber meget fri. Costa med bolden her, kommer udenom forsvarsspilleren. Kan han score den her gang måske? Dribler lige under den anden forsvarsspiller også. Costa. Og så skal det selvfølgelig være 2-0 der. Så Costa og Mbappé med et mål hver her, så de holder altså tæt sammen her. Der er ikke nogen, der er bedre end den anden her. Og det er altså netop også det, der er sundt for serien her. Det, jeg synes, der kunne være sjovt, det er det her med, jamen, hvem af dem kan score flest mål? Houston her. Ja, det var så ikke lige Costa en skuld. Og der gik den der ind. Det var ikke engang til Costa, men okay. Den der var meget tydelig til Mbappé, men sikkert hostet. Sikkert hostet faktisk. Okay, 2-0 til os. Ja, 3-0 til os, så er det faktisk aldrig gift. Så er det Mbappé i dybden. Så skal det være 4-0 her. Costa har allerede 2 mål. Mbappé skal... Jeg kan ikke finde noget at afslutte. Costa, selvfølgelig tager bare hele turen. Jeg ved ikke, hvad der sker. Hvordan er jeg får en 4-0? Jeg ved ikke, jeg tror, jeg kommer til at trykke L1 ved Costas afslutning. Og så fremme overliggerne, nu scorer Mbappé i stedet, så nu står den 2-2 i mål. Okay. Sæt ind med bolden. Mbappé opsnapper den bold, der jeg ved ikke, hvad hans forsvarsspiller laver. Men 5-0 til os. Næsten halvleg. Mbappé med 3 mål og Costa med 2 mål nu. Skal vi lige have det sidste mål inden halvleg måske. Costa med bolden her. Dribler udenom hele forsvaret Costa og gør det til 6-0. 3 mål af hver nu, og de følger bare efter hinanden. Så er det Mbappé, der scorer flere mål. Så er det Costa, der scorer flere mål. Så er det Mbappé, der scorer flere mål. Nu har de scoret lige mange mål igen. Ikke dårligt. Spiller den 1-2 med Costa. Okay. Sikke et forsøg. Cabrini. Finder Sims. Finder Kone. Okay, lidt alternative afleveringer, men vi kommer hele vejen igennem. Indlægget. Hvem har vi? Knøgle. Han vælger lige at tage bolden. Okay. Skal det være? Ja, okay, så bliver det 7-0 med en spiller, som ikke er Mbappé og Costa. Okay. Så fik man det med os. 7-0, så er også faktisk rigtig utrolig godt spillet. Af vores bronzespillere der. Og ja, det er faktisk decent afslutning. 7-0. Mbappé. Det er bare godt spillet. Det er bare så lækkert spillet. 8-0 til os. Mbappé får sit fjerde mål i kampen. Kommer altså også en foran Costa her. Og hele 8-0 står den nu. Så det vil være sidste chance for, at vi kan få et mål, hvis det skal være. Sitting. Kan vi nå at få den op hele vejen op? Det kan vi desværre ikke. Min modstander måske må. Nej, han kan ikke nå et mål. Jeg tror, vi kaster bolden op her, og så bliver det vel fløjt i dag? Ja. Det bliver der også 8-0, vinder vi altså, og 4 mål af Mbappé, og 3 mål af Costa. Jeg må så være ærlig at indrømme, der var, altså hvis vi bare kigger på skudstatistikken, eller generelt hvis man kigger på hele kampen, altså kampen som helhed, så havde vi, altså vi skulle have scoret, ja, for eksempel, vi skulle score sådan 20 mål eller sådan noget, men til sidst, så var jeg bare sådan lidt, altså jeg skød ud fra for sjov og så videre, også mest fordi, jeg synes det ville være lige groft nok, hvis både Costa og Mbappé allerede sådan 8 mål hver efter første kamp, det ville sådan lidt, det vil bare ødelægge det sjove ved serien, fordi så er vi allerede sådan næsten halvvejs stående efter første episode. Så det kan jeg ikke rigtig se pointen i, så derfor holder vi den altså bare lige ved det her. Så ærligt talt, jeg håber faktisk lidt på, at vi møder en lidt svær modstander næste gang, fordi det her, det var bare sådan lidt... What? Men okay. 8-0. 4 opgraderinger på Mbappé's side og 3 på Costas side bliver det altså. Så vi har altså været ude og hente spillere, og vi er hermed klar til at komme ind og få opgraderet holdet. Så lad os starte over på Costas side. Som sagt, 2 spillere skulle vi have opgraderet. Så vi har altså den første, går lige over her, bronze. Bum, første Ola Ejner. Den ene opgradering. På centerbakken har vi Masterson. Vanvittigt navn, skal lige til at sige. Og Samuelsen på højre med. Det er de 3 opgraderinger, vi går med. Samuel, eller hvad hedder det, Masterson får ikke fuld kemi, men altså... Who cares et eller andet sted? Så ja, vi har også 4 opgraderinger over på venstresiden ved Mbappé herovre. Vi starter med C-ben, hvis vi går ind. Finder Lloris her, som jeg faktisk mener er i familie med Hugo Lloris, hvis jeg ikke tager helt fejl i hvert fald. På venstrebakken har vi ham her, Quatting. Der var ikke nogen, der var en enkelt sjælden bronze venstrebakke, og det var sådan, at han gik for 10k, så nej. Så har jeg det fint med bare at bruge ham her. Vi har også lidt andre spillere, hvor altså, der er lidt på de sidste positioner, skal vi også bruge lidt spillere, der er out of position. Hvis vi har den første her, tager vi Tui Loma, som kun er defensive midtbane, i stedet for at han spiller på CM, men altså, ja, okay. Who gives a shit? Og på højre eller venstre midten har vi altså også en angriber, fordi der simpelthen ikke bare nogen venstre midt overhovedet. Så vi bliver nødt til at gå med ham her, men sådan, på en måde kan man sige,
det er vel egentlig kun én kamp, de skal være der. Så ja, vi kan se, som sagt, Mbappé er foran med et enkelt mål. Holdet ser således ud næsten fuld bronze allerede, og der er altså én kamp tilbage i den her episode, så lad os bare hoppe direkte ind i den med det samme. Og vores næste modstanders hold ser sådan her ud. Lidt, kan godt blive lidt sværere, kan jeg faktisk se her. Stadig, man kan godt se det starterteam. Ikke, altså man kan også se, hvad han prøver på, lave det der hollandske hold. Og så har han selvfølgelig lige en legespiller foran i Aubameyang. Men jeg kan i hvert fald sige, at det bliver meget besværligt at have med at gøre, fordi at det netop er Aubameyang op foran, så det skal nok blive spændende. Okay, Kvarteng, hvad var det der? Hvad var det for noget forsvar? Altså, hvad fuck skal jeg gøre i sådan en situation der? Når jeg styrer en spiller, og den anden så ikke engang gider at prøve at forsvare. Fedt. Ja, nej, fint af. Mbappé vender rundt. Finder Costa. Costa er igennem. Costa kan så tæt på at gøre det til 1-1. Faktisk utrolig ringe afsluttet. Spiller den kort til Mbappé. Jeg tænker bare prøve at tage hele turen ind i feltet. Mbappé, det gør han godt. Mbappé har stadig bolden. Mbappé tager bare lige hele turen, siger, sådan der skal det gøres. 1-1 står den altså nu, når Costa ikke kan finde ud af at afslutte sine chancer. Jamen, så må Mbappé gøre det i stedet for, og Mbappé kommer altså også foran med 2 nu mod Costa. Okay, får vi lige prikket til Costa. Ja, Costa tager da bare hele turen. Kan han afslutte den her gang måske, Costa? Nej, sparker bare lige på målmanden i stedet for os, selvom jeg beder ham om at lave finesseskud. Så kører vi. Jeg har set, der er Mbappé. Faktisk godt spillet. Dommer. Den der. Det må være et rødt kort. Det skal det være. Ja, det kan vi også se. Går hen til ham der. Hold kæft, det svin egentlig. Er direkte igennem med Mbappé. Og så siger han bare lige nej. Men til gengæld, rødt kort. Fortjent nok. Så lad os se, hvad vi kan. Lad os prøve med Costa her. Løber i dybden, og så lægger vi den af til ham. Kommer faktisk hele vejen igennem, Costa. Og hvordan har han ikke scoret endnu? Så har vi den her Mbappé. Costa er i dybden. Får den der. Costa, kan han gøre det den her gang så? Kan han gøre det den her gang? What? Hvordan? Hvad? Men okay, kan vi gøre det her måske? Costa den her gang? Der var den så. Okay, Costa. Det der var sådan 3 kæmpe chancer, han lige har brændt for os. Den her gang gør det så lidt heldigt. Men Samuelsen i anden omgang, hvordan hætter han forbi på, den, på det fritmål lige før? Men okay, ja, det var, ja, okay. 2-1, I'll take it. Den der, den opsnapper vi lige. Kommer igennem, skal det være 3-1 her? Det bliver det også. Fantastisk mål af, jeg ved ikke hvad han hedder, men yay. Og min modstander kunne altså også kampen derefter, så ja. Wow, en dårlig taber alligevel. Vi får kun få en 3 alligevel. Jeg ved ikke, han havde rødt kort, men det er bare sådan lidt. Ja, men okay, I guess, at det sådan gør det lidt mere fair, fordi nu scorer vi så mange mål før, så nu bliver det sådan lidt mere lige ved, at vi kun havde sådan en kvartkamp, vi spillede. Så det var sådan set fint nok, eller en kvartkamp, siger jeg, men altså, ja. Yeah, you know what I mean. Så vi skal sige, vi scorede lige her til sidst, og det vil altså sige, at Costa og Mbappé fik et mål hver den her kamp her, og det vil sige en opgradering på hver side. Så vi har holdet her endnu en gang, og lad os gå ind og få lavet opgraderingerne med det samme. Først og fremmest på højre siden fik Costa altså, formåede Costa at få opgraderet hele sin side til rare bronzespillere. Det vil altså sige, at vi smækker, okay, jeg skal måske lige søge efter bronzespillere. Så vi smækker altså Mount ind på offensiv midtbanen der, så vi har som sagt fuld rare, og det vil sige, eller fuld rare bronze, det vil sige, at han kan begynde at opgradere sølv i næste episode. Mbappé til gengæld, han kan netop opgradere sølv allerede nu, og det gør vi altså også først og fremmest her, vi skifter ham her ud igen med det samme. Går lige over til midtbanespillere sølv og til ligaen. Og så har vi altså ham her, som faktisk ser ud til at have et rimelig godt kort. Han hedder altså Vakasu, 80 i fysik og 52 i forsvar. Mere kan man ikke rigtig det kan ikke forvente af en sølvspiller. Så det er faktisk fint nok, ham sætter vi ind. Og det vil altså sige, at Mbappé efter første episode fører med et enkelt mål over Costa. Vi kan jo selvfølgelig lige se deres rekord her. 2 kampe, 5 mål. Og her Costa 2 kampe og 4 mål. Så det ser, ja, det ser fornuftigt ud. Men det var altså det for episode 1 af den her nye serie her, Adventure Dysten. Som sagt, Mbappé fører med et enkelt mål over Costa. Det vil altså sige, at det er rimelig tæt løb allerede efter kun første episode. Så jeg ved godt, måske i starten, når jeg kigger tilbage nu her, så det ikke ud til, at introen, måske var introen lidt
hovedet forklaret, det gik lidt stærkt måske, så hvis der er noget, I er i tvivl om, I skal endelig være velkommen til at skrive jeres spørgsmål ned i kommentarfeltet, i hvert fald skal jeg selvfølgelig nok besvare dem så godt som muligt, eventuelt i næste video, i næste episode, lige forklare helt præcis, hvad jeg mener med reglerne eller sådan noget der, men i hvert fald, jeg håber, at I har nydt at se videoen. Jeg ved godt, at der er sikkert mange, der kommer til at sige det der med, at, hvad kan man sige, at serien er hurtigt færdig, fordi altså, vi er allerede igennem første episode, og de skal, hvis man regner det ud, så skal de score 20 mål hver, for at opgradere hele deres hold. Så tænker man sådan, at okay, men de er allerede på 5 mål efter en episode, så det bliver en meget hurtig serie. Og ja, det er også lidt det, der er meningen, fordi at det skal ikke være sådan, at det her skal være, altså at det kun skal være Mbappé at koste hele serien igennem. Det bliver jo sådan, at serien kommer til hele tiden at få nye angriber, der skal dyste mod hinanden, så det er jo klart, at sådan 4-5 episoder for at få klaret den her altså challenge med de her spillere her, jamen så giver det jo, altså så synes jeg jo, det er fint, at så kan man allerede sige, okay, jamen så finder vi 2 nye angriber efter det. Det er lidt det, der er meningen, så det er planlagt, at det skal gå så stærkt på en eller anden måde, så bare roligt. Men som sagt, udover det, så er der altså ikke andet at sige end tusind tak, fordi er det som alle sammen. Hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smide like på den også, mens jeg er i gang. Og mens jeg er dernede, så kan I selvfølgelig også, hvis I ikke har gjort det endnu, klik på subscribe-knappen. Og ja, endnu en gang, tusind tak, fordi er det som alle sammen. Og vi ses!